at jeg gør en forskel for børnene, det er det allermest primære for mig. Men at jeg også gør en forskel i forældrenes liv, fordi de kan mærke, at deres børn har det godt, når de er sammen med mig og resten af mine kollegaer. Lena Weng er pædagog i Lindevang Vuggestue på Frederiksberg. Vuggestuen har plads til 38 børn fordelt på tre grupper, der hedder Giffen, Gaffen og Guffen. Mit arbejde i vuggestue er for mig en hel masse nærhed, en hel masse kærlighed, som viser sig i mange forskellige kontekst. Den viser sig i legen, i glæden, i den umiddelbarhed, som børnene har. Og den viser sig i det, at jeg kan mærke, at jeg kan gøre et barn tryg. Og en perfekt arbejdsdag for mig, det er, at jeg kan mærke, at det har gjort en forskel for de små børn. Jeg kan mærke, at de er glade, når deres forældre kommer og henter dem. For mig er det mennesker, det handler om i det hele, både de små og de store. Det at kunne give forældre nogle redskaber til, hvordan de derhjemme kan støtte børnene i at blive så selvstændige, så selvhjulpne og så værdifulde som muligt, det er en kæmpe stor tilfredsstillelse for mig. Sidder han på bordet? I arbejdet med de små børn trækker pædagogerne på både deres teoretiske og praktiske erfaringer. Den fysiske omsorg, omsorgen for barnets psykiske udvikling og pædagogens teoretiske viden om børns udvikling former den måde, pædagogen er sammen med børnene på. Nogle af de centrale ting, som vi skal give børnene videre som pædagoger i en vuggestue, det er tilliden til livet, og det er modet på livet. Det er, at de får så tilstrækkelig meget tryghed og så tilstrækkelig meget tillid til mennesket, at de tør springe ud i livet, at de tør tro på, at de er gode nok. Vi arbejder meget på at øge selvværdet hos børnene, så de vokser op og får en god, stærk og sund selvfølelse. Fordi vi tror på, at det er noget af det, der skal bringe dem frem i livet. Måske skal du være pædagog. Du kan få mere at vide om pædagoguddannelsen og om, hvad pædagoger arbejder med på www.blivpædagog.dk. På hjemmesiden kan du også se, hvor du kan uddanne dig til pædagog.